og velkommen til Porsche Center Vejle. I dag vil jeg vise dig, hvordan du logger ind med Porsche Connect i bilens PCM. Hvis du endnu ikke har fået oprettet dit Porsche login, skal du kontakte os, inden du er klar til at logge ind i bilens PCM. For dig, der allerede har været i kontakt med os, følg med i videoen her. I denne version af PCM, som du f.eks. ser i en 99.2, vil jeg vise dig, hvordan du taster pangskoden ind, som du har modtaget i din app. Du starter med at trykke på Home-knappen. Så trykker du på Apps, Options, og så vælger du Porsche Connect Login, Create New User, og her trykker du din 8-cifrede pangskode. I den version, som du ser her, hvor du har menuen ude til venstre, der taster du pangskoden ind på den her måde. Du starter med at finde Set ude i menuen, så trykker du på Porsche Connect, Porsche ID indstillinger og log på med nyt Porsche ID. Og her indtaster du så den 8-cifrede pangskode, som du har fra din app. I den nyeste version PCM, som du blandt andet ser i den her Taycan, kan du nøjes med at logge ind med dit My Porsche ID og den adgangskode, du selv har lavet. Hvis bilen ikke selv spørger om login, kan du gøre det på den her måde. Du trykker på ikonet heroppe i hjørnet og trykker videre ind på konti. Herefter trykker du tilføj ny konto, og så skriver du dit brugernavn og din adgangskode. Hvis du oplever problemer med at logge ind, er du altid velkommen til at kontakte os, så hjælper vi dig rigtig gerne videre.